Velkommen til. Jeg hedder Michael Jonsen. Jeg er kommunikationsrådgiver og tv-journalist. Jeg vil godt tænke mig at stille dig et spørgsmål. Har du nogensinde tænkt på, hvad du går glip af? For eksempel når du går ind på statistikken for din website og kan se, at der har været 200, 400 eller måske 1000 besøgende. Mennesker, som har opsøgt din side, men lynhurtigt forladt den igen. Undrer du dig over, hvorfor de ender kig og søger for videre uden at købe noget af dig? Kunne du godt tænke dig, at de rent faktisk blev noget længere tid på din side, og kunne du godt tænke dig, at flere af de besøgende rent faktisk ender som betalende kunder i din butik eller i din virksomhed? Lige præcis det med at skaffe flere kunder, kan en webfilm gøre for dig og din virksomhed. Og lige præcis det har jeg specialiseret mig med at hjælpe dig med. Min baggrund det er blandt andet 15 års erfaring fra Danmarks Radio og TV2, og så har jeg været med til at brande nogle store danske virksomheder. Det kan du læse mere om her på sitet, hvor jeg også vil give dig tre helt konkrete bud på, hvordan du kan få flere kunder med film. Men allerførst vil jeg gerne få jer at der er en gave, fordi du har kigget med her. Skriv dit navn og e-mail i boksen deroppe i hjørnet. Så sender jeg dig en lille film, der beskriver de tre mest afgørende ting, du går glip af, hvis ikke du bruger film på dit website. Filmen lander direkte i din indbakke, og samtidig bliver du skrevet op til mit filmnyhedsbrev, hvor jeg løbende vil komme med inspiration og tips og tricks til mere synlighed med film. Vi ses!